Fred være med jer, og Guds barmhjertighed er velsigne sig. Kære følgere, kunder og klienter overalt. Vi er nu efter 8 år med virksomheden i Danmark, og vi ønsker at udvikle vores arbejde og fortsætte vores indsats. Vi takker jer for jeres trofaste opbakning, og vi fornyer vores løfte til jer om at arbejde sammen med jer i alle jeres sager og problemer vedrørende opholdstilladelse, statsborgerskab, familiesammenføring, alle problemer, udvisning, politisager og sager med myndighederne. Alle disse sager håndterer vi stadig og hjælper jer med. Vi er klar til at følge op sammen med jer, og det er altid nemt at komme i kontakt med os. Vi er til stede i Danmark og overalt i landet. Vores akademiske, juridiske og praktiske erfaring strækker sig over 40 år, så vi fortsætter stadig, takket være Gud, vores arbejde indtil nu. Vores succes i alle jeres sager, især i familiesammenføringssagerne. Vi har haft stor succes med mange sager om familiesammenføring, vi har haft stor succes med sager om genoprettelse af opholdstilladelse, og vi har haft stor succes med at stoppe udvisning for mange syrere og også mange andre arabere. Vi har arbejdet med arabere fra Syrien, Egypten, Marokko, Algeriet, Jordan og selvfølgelig Syrien, og vi har arbejdet med folk fra hele den arabiske verden. Og takket være Gud har vi hjulpet og haft succes med deres sager, og vi er nået dertil, hvor vi er i dag. Vi glæder os altid, at I tager kontakt til os om dette emne, og vi er klar til at hjælpe jer også med dette eller med hvilket som helst andet emne, I vælger.